til der Freddy her i dag sidder vi og spiller sammen med Emil. Ja. Og vi spiller en ved en. Og det er kun pistol, eller hvad? Ja, du kan gå hen og sætte lige den pistol, du har inde i start i. Derhenne, hvor det er den der række med pistoler. Fuck, det lækker. Godt skud til starten, man. Mig? Nej, mig. Ja, okay. Fuck, du er snyd, mand. Ej, fuck det. Ej, jeg skal... Jeg ser min nye urban her, så er det faktisk søren. Og så drug dealer. Oh, what the fuck? Dude. Hvad? Deadlock. Det er bare dead skills. Okay, det der, det var heldigt. Og plus, det er kun fordi, du bruger først søn. Hallo, du må ikke bruge først søn. Du må kun bruge USP, din mongo. Du må kun bruge USP, din... Så hvem dog, mand? fede mongo. Nej, for du skal spawne med en. Hvad over mit spawn med? Ny US. Ja. Fuck, du er klam. Jeg var god. Jeg var pro, altså. Nej. Knife. Kniv. Ej, fuck. Indtil. Okay. Hvor meget liv havde du? Lige så meget liv, som jeg havde, da vi startede. Men det der er godt. Lidt min refleks, så jeg kan hurtigt nok til at ramme. Ej, fuck. Det der var lidt godt skud af mig. Vi må bruge alle de våben, vi vil. Nej. Only, kan vi ikke sige only USP? Hvorfor? USP Glock, okay? Okay. Kan du se, jeg er god? Nej. Fuck det med. Nej, okay, det var gjort. Blok. Fuck, du er klam. Gå nu væk, mand! Hvor du er klam, mand! Optager du? Ja. Ja, det er kun warm-up, din idiot, mand. Skal vi sige USP? Only USP. Okay.
One shot, one kill. Kom nu videre. Hvad by zone? Hvad? Ikke noget. Hvad by wallhackers? Hvis der stod map by wallhack, så ville jeg blive bange. Hallo, du bruger fucking et andet våben, mand. Nej, jeg står med en USP. Fint, skal jeg gøre så det er fucking nemt at dræbe mig? Nej, Det har det er bare... Det... Jeg har bare taget lyd, og man er min USP. Det er nemmere at høre, hvor jeg er henne. Okay, der ramte jeg helvedes det. Nå, nu tager jeg ikke lyd, det man af. Skal vi sige Deagle den her runde? Okay. One. Only Deagle den her runde, men resten er det only USP, okay?